Jesus Kristus reddere. Hun skal føde en søn, og du skal kalde ham Jesus, til han skal frelse sit folk fra deres synder. Matthæus 1:21. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Johannes 3:16. Jesus siger til ham, jeg er vejen, sandheden og livet, ingen kommer til faderen uden ved mig. Johannes 14:6. Heller ikke er der frelse i nogen anden, til der er intet andet navn under himlen givet blandt mennesker, hvorved vi skal blive frelst. Jeremiah 4:12. For jeg overgav jer først og fremmest det, som jeg også modtog, hvordan Kristus døde for vores synder ifølge skrifterne, og at han blev begravet, og at han genopstod den tredje dag ifølge skrifterne, 1 Korinther 15:3-4. I hvem vi har forløsning ved hans blod, syndernes forladelse efter hans nådes rigdom, Efeserne 1:7. Der er fire sandheder, som vi skal forstå fuldstændig. 1. Gud elsker dig så meget. Han ønsker, at du får evigt liv i himlen med ham. Og således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn. For at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Johannes 3:16. Han ønsker, at du har et rigtigt og meningsfuldt liv med ham. Tyven kommer ikke, men for at stjæle og slå ihjel og ødelægge, jeg er kommet, for at de skal have liv og overflod. Johannes 10:10. Trods af dette oplever mange mennesker ikke et meningsfuldt liv og er ikke sikre, om de har evigt liv, fordi 2. Mennesket er syndig af naturen. Det er derfor han er ADSKELDT fra Gud. Alle har syndet, for alle har syndet og mangler Guds herlighed, Romerne 3:23. For kærlighed til penge er roden til alt ondt, 1 Timoteus 6:10. Syndens løn er døden, for syndens løn er døden, Romerne 6:23. Bibelen specificerer to typer død, fysisk død, og som det er bestemt menneskene en gang at dø, men derefter dommen, Hebræerne 9:27. Åndelig død eller evig adskillelse fra Gud i helvede. De frygtsomme og vantro og vederstyggelige og morder og horerier og troldmænd og afgudstyrkere og alle løgnere skal have deres del i søen, som brænder med ild og svovl, det er den anden død. Åbenbaringen 21:8. Hvis mennesket er ADSKILDT fra Gud på grund af sin synd, hvad er løsningen på dette problem? Jeg tror ofte, at løsningerne er religion, gode arbejder og gode manerer. Men der er kun en løsning fra Gud. 3. Jesus Kristus er den eneste vej til himmel. Dette er Guds erklæring. Jesus siger til ham, jeg er vejen, sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Johannes 14:6. Han betalte den fulde straf for vores synder. Ti os Kristus har engang lidt for synder, den retfærdige for de uretfærdige, for at han skulle føre os til Gud døde i kødet. Men levende gjort af ånden, 1 Peter 3:18. I hvem vi har forløsning ved hans blod, syndernes forladelse efter hans nådes rigdom, Efeserne 1:7. Han har løftet om evigt liv. Den, som tror på synden.
har evigt liv, og den, som ikke tror på sønnen, skal ikke se livet, men Guds vrede bliver over ham. Johannes 3:36. For syndens løn er døden, men Guds gave er evigt liv ved Jesus Kristus, vor Herre. Romerne 6:23. Vi skal tro på Jesus Kristus for at blive frelst. Vores frelse skyldes Guds nåde ved tro på Jesus Kristus. For at noget er I frelst ved tro, og det ikke er jer selv, det er Guds gave. Ikke af gerninger, for at ingen skal rose sig. Efeserne 2:8-9. For enhver, der påkalder Herrens navn, skal blive frelst. Romerne 10:13. UNDRENS-bøn. Bed dette med tro, Herre Jesus, tusind tak for at elske mig. TILGØR er jeg er syndig, og jeg BGGER om din tilgivelse. Tak for din død på korset. Begravelse og opstandelse for at betale for alle mine synder. Jeg stoler på dig som min Herre og frelser. Jeg accepterer din evige livgave, og jeg overgiver mit liv til dig. Hjælp mig til at lyde alle dine kommandoer og vær til ILHEVELSE i dine syn. Amen. Hvis du har STOET på Jesus Kristus, er følgende sket dig, nu har du evig liv med Gud. Og dette er hans vilje, som har sendt mig, at enhver, som ser sønnen og tror på ham, må have evigt liv. Og jeg vil oprejse ham på den yderste dag. Johannes 6:40. Alle dine synder er blevet betalt og tilgivet. Fortids NUT, fremtid. Men denne mand satte sig. Efter at han havde offret et offer for synderne for evigt ved Guds højre hånd. HEBARERNE 10:12. Der er en ny skabelse i Guds syn. Det er starten på dit nye liv. Derfor, hvis nogen er i Kristus, er han en ny skabning. Det gamle er forgået. Se, alt er blevet nyt. OKORINTER 5:17. Du blev et Guds barn. Men så mange, som tog imod ham, dem gav han magt til at blive Guds børn. Ja, dem, som tror på hans navn. Johannes 1:12. Gode værker er ikke en måde for os at blive frelst, men et bevis eller frugt på vores frelse. For vi er hans værk, skabt i Kristus Jesus til gode gerninger, som Gud forud har bestemt, for at vi skulle vandre i dem. Efeserne 2:10. Gud velsigne dig.